Dansk turisme gør det rigtig godt, men der er mulighed for at få et endnu større vækstpotentiale, hvis vi fra politisk hold sørger for nogle ordentlige rammevilkår. Derfor vil vi nedsætte hotel- og restaurationsmomsen til 7%, vi vil nedsætte energiafgifterne, og vi vil lempe sommerhusreglen, sådan så at udlændinge kan købe sommerhus i Danmark. Det tror jeg er nogle gode rammevilkår, så erhvervet kan udfolde sig endnu bedre. Der er ingen tvivl om, at turismen er et vigtigt erhverv for samfundsøkonomien. Og man kan sige, at turismen er lidt speciel på den måde, at det i virkeligheden jo er et eksporterhverv, der afsætter i Danmark. Og derfor er vi også nødt til at sørge for, at der er ordentlige konkurrencevilkår i forhold til vores nabolande. Turismen er jo vigtig, fordi den bidrager til samfundsøkonomien. Den bidrager til kendskabet til Danmark i det hele taget, og dermed også får nogle spillover-effekter. Så vi synes, det er vigtigt, at der er mulighed for, at der kan blive lavet endnu mere vækst i turismeerhvervet.